På gågaden i Silkeborg er der ingen julestress hos Sebastian Skube, for gaverne er købt. Ja, det har jeg gjort. Ikke for mig selv, men for min kone og for min datter. Til gengæld kan han glæde sig over, at have forlænget sin kontrakt med yderligere 2 år, så den nu løber til 2021. Det kunne godt være, at det er min største julegave, jeg nogensinde har fået. Jeg er virkelig tilfreds for det, og jeg er glad her i Danmark. Og jeg vil bare, og min familie har det godt også her, så det er derfor, jeg vælger at blive i BSV. Slovenske Skube kom til Danmark i 2014, og her sætter medspillere og træner pris på hans mange talenter. Skube er jo en vanvittig dygtig håndboldspiller. Vi har haft et rigtig godt samarbejde, hvor han har været en stor og aktiv del af at udvikle vores spilkoncept. Skube er en mand, der nørder lidt med det hele, ikke? Og hele tiden prøver på at se ekstremt mange håndboldkampe. Og på gågaden viser den biokemiker uddannede playmaker også pludselig sine kvaliteter på en harmonika. Det er en mest populær slovensk sang. Tak for det. Så i disse dage, hvor det er tilladt at ønske, drømmer Skube da også stort for de kommende år i Bjerringbro Silkeborg. Ja, vi skal blive på toppen af dansk handbold. Vi skal vinde medaljerne. I år har vi mulighed for at komme til EHF Final Four, hvis det kan lade sig gøre. Det er min største ønske for den sæson her. Og så vil jeg gerne spille Champions League også i næste år, eller måske flere år.